Hej, velkommen til Fialas måneds tarot kærlighedshoroskop fra midt 15. november, fra midt november til midt december. Derfor ligger der tre kort her, som netop omhandler fra 15. november til 1. december. To kort her 1. december, lige månedsenergien, vi lige går ind kærlighedsmæssigt og så kigger på den nye energi i december. Og så for kærligheden fra 1. til 15. december. To orakelkort derovre. Lad os komme i gang. Og vi har nemlig en nymåne lige her, som de første tre kort går vi ind i. Her den 15. november er det nymåne nemlig. Lige nøjagtigt i dag, hvor det starter fra. Og vi har det ypperste præstinde, hedder det kort. The High Priestess kan vi også kalde det på engelsk. Vi har lykkehjul. Og vi har ild 9. Det er altså Nine of Wands. Og lad os lige kigge på den Nine of Wands først og fremmest. Her lufttegn. Fordi 10 er der noget completer energimæssigt. Og Wands korten er den spirituelle rejse. Kom frem af i forhold til alt det, der nu er potentiale for dig, din sjæl og din vækst og din udvikling og din kærlighed. Og nu er det jo kærlighedsoplæg. Så der er mulighed alt god grund til, at der er masser af grøn farve på, at der er potentiale her for at kunne gå efter den her kærlighed herfra. Fordi 9 vil jo gerne blive completed til 10, så hvis du ikke har kærlighed, så er der energi på her fra midt november med den her nymåne. At forfølge eller søge åbne for kærligheden til dig selv. Til muligheden for en partner, hvis du har brug for det, har lysten til det. Der er altså nogle åbninger her for jer, lufttegn her, som gerne vil. Det er som om, at noget energi vil gerne løftes igen, sådan generelt på jorden og egentlig for alle. Men der er sådan et, og det løft kommer I især ind i her, i forhold til kærligheden, selvkærlighed. Jeg ved ikke, når jeg kigger på det grønne, så får jeg sådan en firkløver op, sådan ind i hovedet. At firkløver sådan at være heldig, lykkelig. Så der er sådan noget energi, som gerne vil præge jeres tegn op imod, så I kommer op på 10. Ild 10 her. Eller kommer imod, for vi vil jo gerne ende på en 10, og det er jo det, meningen er, så alle ligger op og er completed. I noget i forhold til kærligheden, eller det hele selvfølgelig. Lad os lige kigge på lykkehjulet, fordi det kan nemlig handle om, at lykken, det kan være lykkens gang i den her tid, for nogle vand, eller vandtegn, nogle ildtegn, nej lufttegn, det er fordi det er ild, for lufttegn. Så lykken handler om at gå, altså, eller være nærværende, måske være åben for, hvordan I altså, også det mest, I selv spreder den her kærlighed. Jeg får sådan spredt den ud på den ene eller anden måde, række arm ud, hjælpe, støtte, skabe noget, som omhandler kærlighed, som er skabt med kærlighed. Og et lykkehjul til at dreje på, så nogen skal måske dreje på det her hjul, for måske lige at blive inspireret til, hvad det er. Der er godt for jer, hvis I har problemer med at mærke det, eller ikke helt får det taget helt ind imod manifestation. For jeg har sådan et lykkehjul, der gerne vil drejes på, fordi nu vil vi gerne have lykken sat endnu mere i gang. Og med den her nye måne her den 15. november, imod fuldmåne den 30. november, så vil vi gerne have de her 14 dage have sat gang i nye begyndelser, nye muligheder. Noget bliver mere fuldendt med fuldmånen imod den, med det her lykkehjul, og lykken er bare intakt her. Altså jeg får sådan en lykkefølelse over begge kort, men jeg får også måske en lidt tilbageholdenhed. Jeg vil gerne have mere iver i kærligheden, eller kærligheden på alle planer. Jeg vil gerne have mere sådan, at I træder lidt mere ind, eller lidt mere levende, åbne, vibrerende i jeres energier, for jeg har lysten til at sige i forhold til det, jeg mærker. Ypperst præst inde,
The High Priestess, kan vi også kalde The High Priestess, er jo også en sjæl, der er blevet den, hun er. The High Priestess. Hun er jo blevet præst, ypperst, jeg kan ikke på dansk, ypperpræstinde. Og det er jo noget, hun har groet sig til, det er noget, hun har vokset sig til, det er noget, hun har arbejdet sig til. Så der er noget arbejde her, for jeg er lufttegn i forhold til kærligheden, kærlighedspotentialet, selvkærlighed, jeg ved ikke præcis, gråstrej, selvironi, jeg ved ikke, hvorfor skal. Så I skal måske være lidt mere ironisk i forhold til, altså på et kærligt plan, i lyset med, at kærlighed måske ikke skal være så firkantet eller så alvorligt, men måske mere flydende over i kops, vandtegnenes kort. Husk, at alt er energi, så får det mere til. Ligesom lykken er jo ikke bare et hjul, der skaber lykke. Lykken ligger i energien i dig selv. Så der er noget med at lære at flyde i energien og bruge energien i et kærlighedsforhold. I kærligheden til dig selv, i kærligheden til alt. Så der ligger sådan en lærdom med at tænde de her lys i forhold til kærligheden, til at være open-minded for, hvordan du bliver din egen stjerne, eller kærlighed kan give dig selv stjerne. Kærlighed kan det også være. Jeg får de her stjerner, som vi har sådan en form for lærdom og ny begyndelse til jer. Nogen kan måske føle det lidt akavet, det der bliver sagt, eller processen lige nu. Men I bliver stoppet op lige her nu, inden det er årsskiftet, for at få noget flow, fordi min hals begynder at stulle lidt til sådan. Og det betyder, at I, The High Priestess vil gerne have flydende energi, hun vil gerne have flow i jeres liv, i jeres kærlighed, kærligheden til jer selv, følelserne, arbejde nu med de her følelser, arbejde nu, kære lufttegn, med det, I mærker i hjertet, med det, I er, jeres sjæl, jeres ånd, jeres selvkærlighed. Vi tager lige at clarify med to kort på de her kort her. Vi vil gerne lige clarify med, wow, den kommer der en der. En mere her. Den vil gerne ud. Wow, det ser ikke så skidt ud. King of Pentacles, først og fremmest en konge, der er i gang med ude stadig. Han kender sine værdier, men han bruger sine værdier nu fra hjertet af. Han er måske blevet oplært som konge til at bruge det på nogle forskellige måder, men nu bruger han det til at navigere ud fra at føle, vise, hvem han er, i stedet for fra hjertet, for sjæl. En konge vinder meget mere med at være ærlig og kærlig, end at være dominerende eller op i egoet og sige, jeg bestemmer, fordi jeg er konge. Ja, det er en titel, men titlen skal omformes til kærlighed. Så der er noget med, i kærlighedslivet skal du favne dig selv, så du kan omforme dig selv til den kærlighed, de måske din partner har brug for. Eller altså ikke fordi du skal gøre dig forkert, eller det gør dig til en anden, men du skal måske bare lære at navigere det ind i flydende form, i stedet for firkantet, eller måske ikke, at du ikke giver, eller ikke viser nok, eller ikke lidt også tilpasser sig, så hun eller han forstår det, eller kan tage imod det, eller sådan en flydende kærligheds. Og noget flow i det her kærlighed fra min hals. Så det kan være noget med kommunikation. Det kan være noget med kommunikation og manifestation. Det er glimrende i livet på alle plan. Også i kærlighedslivet. Des mere du taler, des mere. Altså en konge, han sidder her alene. Måske skulle han bare tage hen og fortælle om sine følelser til sin dronning. Eller gå imod den dronning, han gerne vil have. Så kan også være, måske nogen skal gå imod det og tage initiativ selv. For vi har også det større. Og det større handler også om overflod og om at blive sin egen bedste udgave.
i forhold til selvkærlighed, des mere du elsker dig selv, des lettere vil det være at favne kærligheden og være kærligheden, kunne tage imod kærligheden, få forhold til at flyde, familieforhold, partnerskabet mellem to mennesker, kærligheden, harmonien. Så det Star kommer for at sige, at der er potentiale for alle til at blive deres egen største kærlighedsstjerne i den her tid og fremadrettet. Femte dimensionslivet, femte dimensionskærligheden, potentiale på alt, men det skal ligge, altså du skal have energien integreret i din selvbevidsthed og i din energi, altså så den kan sprede sig, energien, den er kærligheds, et flow af kærlighed, flow af tillid, et flow af lysten til at give af dig selv og give til dig selv og ville kærligheden på det her højere plan. Vi har lige to spotkort. 1. december, lige for at gå ind i energien her i månedsskiftet. Hvad december lige her vil sige kort i forhold til kærligheden. Der er Seven of Pentacles, der er Justice. Vi tager lige Seven of Pentacles først. Så de der Ten of Pentacles er noget completed energien, så der er noget. Men jeg får meget sådan en, altså i lufttegn, I skal ud og sondere og mærke jer selv i den her omkring 1. december, og ikke bare kun tænke jul, eller tænke, nu skal året blive færdig. Der er masser af integration, altså sådan, nu skal jeg integrere sig i hjertechakra, sjælen, i jeres bevidsthed om det, I har lært, og det, I har gået igennem i det her år, sidste år måske også, eller længere tilbage, men især det her år, hvor du har lægget mærke til, hvor du har vækstet dig. Altså vækstet i forhold til din sjæl, til dit hjerte, til selvkærligheden til dig selv, og du måske også kommet på rette bane, eller i hvert fald på vej, eller måske står du allerede i situationer, hvor du er på vej imod det rigtige job, der giver kærlighed til dig nu, i stedet for at det bare var et job, ellers er det der, du skal hen, og modsætte nogen, og måske i gang med at succesere, hvor skal den her succes tage hen herfra, og hvordan kommer I endnu videre, er det den rigtige succes, og hvis det er, hvordan kommer I videre, eller hvad skal I gøre herfra? Og der kommer nemlig Justice her. Og hun siger, at der er her for lufttegnene her netop i det her, den her månedsskift. Og her fra 1. december, december måned, er der med en fuldmåne den 30. i går, så er der noget, der igen arbejder mod i at blive completed, fuldendt, blive bedre, blive godt, endnu bedre for jeres tegn her. Så lufttegn, der er skift her 1. december for jer, ind. Ja, så bare det, jeg skal sige. Vi har 1. december til 15. december, der har I Queen of Wands, I har Two of Swords, og I har Ten of Wands. Wow. Det ser da også godt ud, skal jeg lige sige. Så i forhold til kærligheden, Queen of Wands. En dronning, der står med rødt tøj på et rødchakra, der måske er ved at være godt hele, eller er i færd med løven, måske at integrere endnu mere styrke, så kan det være både de her 14 dage integrering i forhold til rødchakra til at gøre jer endnu mere klar til kærligheden. For nogen af jer, og for nogen kan jo være i et kærlighedsforhold, og her er det måske, at du skal bruge styrken til lige også at huske dig selv i de her 14 dage, fordi vi går fra en fuldmåne imod en nymåne den 14. december. Så der er noget med at gøre noget færdigt, eller forene, eller gå efter det, du måske har manglet i forhold til din egen selvkærlighed, eller succesen, der giver dig kærlighed, eller mulighederne, jeg ved ikke, hvad jeg siger, mulighedernes land, og der ligger noget krystaller rundt, og der er, det kan også godt være i forhold til lyset, fordi jeg får sådan mørket bag i, med det der mørke bag hende, at kærligheden ligger altid i lyset.
kærlighed, der skal navigere med mørket hele tiden. Hvis din partner nu har nogle mørke side, så kan det slå kærligheden ihjel, eller du selv har. Altså alt mørke, alt destruktivt energi slår kærlighed ihjel. Og sand kærlighed kan ikke opstå, hvis der er noget kontraster, at det ikke er lys, fuld lys. Så nogen skal måske arbejde sig mod fuld lys her fra 1. december af. Og for at ligesom afslutte året og komme ind og starte også næste år i lyset på et højere plan. Måske op i 5. dimension på et højere plan. Men nogen skal måske også bare gå efter dem af jer, der får intuition på at gå efter kærligheden, selvom det er december måned, så forfølg det. Tag action på det, I måske bliver bedt om, eller inspireret til, kan man også hellere sige. For der er noget, der godt må sættes i gang på jeres spirituelle rejse, på jeres rejse imod kærligheden, når Wands-korten er her med en dronning. Så er der også empati og mangfoldighed bag, og en særlig forståelse for, at flere måske gerne vil have kærligheden. Så med Two of Swords kan vi lige sige, sværkortene, lufttegnenes kort, jeres egne kort, at to handler om balance, det handler måske om maskulin, feminin side, det handler om stadigvæk også at turde integrere i måske helt ind i sjælen, helt ind i hjertechakra med de her to svær, der måske beskytter eller holder fast i noget, i normerne eller det gamle liv. Jeg vil gerne have, at den spirituelle rejse har fokus på kærligheden herfra. For jeg, så I lader alt gå ind i kærligheden, ikke ind i egoet, ikke op i tankerne, ikke ind i skyggerne, men virkelig fokusere på, hver gang I navigerer, hver gang I kommer til at tænke, tænker jeg lyst, eller tænker jeg over i hvor svært det kan være, eller hvor var det konfliktet, eller så sådan, eller konflikterne begynde at hele færdig. Jeg vil gerne have dem hele helt færdig, så du ikke længere går ind i andres energier, fortidens energier, men navigerer her resten af året imod det her år at komme igennem. Igen et arbejdsår, kæmpe spirituelt år, kæmpe stor vækst på spirituel plan i år, til at bruge det til din egen rejse herfra imod dit kærlighedsliv, kommende kærlighedsliv, eller det du allerede er i. Eller kærligheden til din succes, kan det jo også være. Lad os lige tage det sidste med her, for vi har 10 of Wands, og 10 så er en energi, der gerne vil complete. En 10, jeg vil gerne, kan komme, altså når man er 10 of Wands, så er en energi, der giver frigørelse til at komme fremad mod kærlighedslivet, nu er det kærlighedssucceser. Så der er sådan en frigivelse i forhold til kærligheden for jeres, for ildtegn, eller lufttegnets tegn, det er simpelthen lufttegn og ildtegnets, og det er jo ildtegnets her. Så der er sådan et eller andet, altså de to har jeg lyst til at tage op sammen her. Mand, kvinde, altså nogen søger måske imod hinanden i den her tid. Nogen er måske også bare ude i den fysiske verden her med fuldmånen til fra den 30. og så hen til her til nymånen den 14. Er måske også i gang med at finde hver jeres rejse, hvis I er et par allerede, er I på hver jeres rejse, men for at afslutte nogle skygger og nogle ting i jer selv, for igen at forene en kærlighed på et højere 5. dimensionel plan. Og det er bare smukt, det her for jer vejen, fordi altså at investere i sig selv, selvom du er et forhold, gør jo, at dit forhold går og vokser i stor kærlighed. Lad os lige få nogle clarify der. Tager lige en til. Vi tager lige en mere. Kommer lidt spøjst her, kan jeg mærke. Det giver også mening, at der kommer det tower på det her. I slutningen her. Fordi der er noget, altså når noget det dør, så er der noget, der kan opstå. Altså
Når det gamle dør, så kan det nye opstå, og det er derfor tænderhånds kommer. Vi skal lige have nedbrudt måske det sidste. Og det kan handle om tilliden, det kan handle om noget rodchakra, det kan handle om altså, tilliden i forhold til tidligere traumer eller tidligere modstand, opvækst, tidligere parforhold, whatever. Så der er sådan en nedbrud, har været nedbrydning, og det sidste måske nedbrydning, altså nu bliver du bedt om at gå fremad, så du kan nedbryde det sidste, så du forlader den energi for altid, og går fremad imod din egen kærlighed, din egen rejse, selvkærlige rejse, kærligheden på alle plan til dig selv. Og the universe kommer nemlig også ind her, den ser sådan der ud. Og universet er med dig i dine manifestationer, de viser, eller de arbejder i hjertechakret, følelsesregisteret, dit halschakra her i den her tid. Helt hen til 15. eller til og med 14. hvor det så også går ind i den 14. går vi ind i en ny måne igen. Og så kommer der selvfølgelig et nyt oplæg her fra den 15. december. Men så der er sådan en, og så nu, når vi kommer ind i 15. december, så burde jeres energi eller jeres kort være anderledes her i energien får jeg ind. Så fordi der sker nogle særlige, for både prangende, men også i forhold til noget selvværd, noget helhed og noget forløsning og noget, der virkelig gavner, for jeg bliver sådan helt rolig i mig selv. Jeg har sådan troen og tilliden og kærligheden til mig selv, og så jeg bliver virkelig jordforbundet her i her fra 1. december til 15. december. Wow. Så lad os lige se med hensyn til kærligheden, kaos og konflikt. Og det er netop fordi, I rejser væk fra kaos og konflikt i den her måned. Og især her de sidste 14 dage i december her. Eller de første 14 dage i start, fra 1. til 15. Der er det sådan kaos og konflikt i niksen. I hver gang I går ind i noget, så vi ser, om I går ind i noget skygger. Og så er det der, hvor I så bliver stoppet med det samme. Ah, nej. Til nogen. Det er der, du skal op derhen. Det er der, du bliver completed. Ikke? Og du har måske en potentiel partner, der venter på dig, eller er ved dig. Og nu skal I complete hinanden fuldstændig. Så kaos og konflikt, det bliver noget, der er meget opmærksomhed på her. Fra fuldmånen til nymånen her i de første 14 dage i december. Og hvor skal du hen herfra? Det spørger warnskortene også, altså fysisk. Hvor skal du hen af måske? Måske skal du til at manifestere resten af måneden, det nye år, flere år frem. Så energien ligger der, så du ved, hvor du skal hen. Fordi så ligger du og arbejder imod lyset, og så kan du bedre hele skyggerne, mørket, eller hvad der kan ligge for fortiden. Reparation hedder det nok. Igen, så I er inde i sådan en genopdagelse, reparation, kaos, konflikt, hvad ligger der? Hvad er det, der stadig skal nedbrydes hver især hos dig specifikt? Så, og the universe, hold nu fast, manifesterer, bruger også manifestationer for jer ind her. Manifestationerne, ønskerne, valgene. Det er mangfoldigt at få den energi med ind i arbejde, fordi det gør bare processerne lækker. Fordi så ligger den energi herover og arbejder, samtidig med, at du arbejder i din egen energi i forhold til det, der bliver sagt her. Og så har universet flere energier, de kan trække på styrken derover for at hjælpe dig igennem. Så når vi rejser, når vi arbejder ind og væk fra noget, så er det altid godt at have nogle manifestationer, der ligger ude i verden. Fordi så kan de bruge den energi til at hjælpe dig igennem imod det. Og så har de også målene. Og den energi, der allerede er givet til, at jeg har det, altså manifestation, noget du allerede ikke har, men hvis du manifesterer, jeg har, så er den energi stærk til at bruge, til at løsrive dig for det, og hele det, der har været, modsat imod det, du gerne vil have. Så det er det, jeg får med, og kærligheden, kaos og konflikt, og det hele skabes i selvkærlighed til dig selv, så du ikke længere kommer i konflikt i nuværende parforhold, eller
kommende forhold, fordi nu vil vi gerne have sådan englekærlighed for jorden. Vi vil gerne op i femte dimension, hvor kærligheden er flydende, den er ren, den er sand, den er der. En naturlig del at kunne tage imod og give ægte kærlighed for jer ind. Så der er virkelig fokus på at gøre jer selv til jeres egen bedste udgave, så I kan opnå det her kærlighedsliv. Som jeg får sådan en energi lige nu, har jeg bare lyst til at sætte mig ind og puste ud. Så det kan være her i midten af december, I puster ud og får lov til virkelig at mærke den. Om det kun er til jer selv indtil nu, eller om I har en partner eller ikke. Men I vil mærke, hvordan det vil føles. Kærligheden på et nyt plan end nogensinde før. Fantastisk. God energi. Jeg blev helt rolig her til sidst. Så herhen i december her, der bliver det, kommer der virkelig med ny måne og fuld måne og fuld måne og ny måne. Der bliver virkelig integreret nogle særlige nye energier. Wow, det føles godt. Og englen er med. Englen er med ind over virkelig her. De to små engle her. Med lige at hjælpe jer i endnu mere i hus, hvis man kan sige, i selvheling og forlade det, der ikke skal være. Kære lufttegn, det var jeres måneds kærligheds til Rådhusko. Vi ses næste gang.